Her ser vi en opgave, der handler om planens ligning. Det er den her opgave 11a. Vi skal bestemme en ligning for den plan A, der indeholder den trekant, vi ser herovre. Trekanten har 3 punkter. Så for at kunne bruge det, vi ved om planens ligning, skal vi have en normalvektor. Normalvektoren kan man finde ved at tage vektorproduktet af 2 vektorer, der ligger i planen. Vi har jo 3 punkter, som alle 3 ligger i planen. Så ved at udregne 2 vektorer ud fra dem, kan vi få vektorproduktet. Her har vi indsat punkterne i vektorer for at finde afstanden mellem dem. Så vi har vektor AB, som har de her koordinater her. Så har vi vektor AC, som har de her koordinater. Og ved at tage krydsproduktet af de 2 vektorer, får vi altså normalvektoren, som har de her koordinater. Når vi har normalvektoren, så kan vi indsætte den i planens ligning sammen med et punkt. Og det kan være hvilket som helst af de 3 punkter fra opgaven, men vi vælger at bruge A. Det giver os den her ligning, som kan forkortes til det her. Og det er altså planens ligning på den plan, der indeholder den trekant her.